Vi vil bede nu. Kære Gud, vor far, vi takker for dig, fordi du har betroet os dit ord. Tak for de mennesker, vi derigennem kan lære at kende, så vi gennem dem lærer dig at kende. Tak, Jesus, at du ikke kasserede Peter på trods af hans fald og nederlag. Vi beder om, at vi må lære din kærlighed og vores behov for dig at kende, så også vi kan elske dig og følge dig. Amen. Så vil vi lytte til dagens tekst fra Johannes Evangelium, kapitel 21, vers 15-19. Da de havde spist, siger Jesus til Simon Peter: Simon, Johannes' søn, elsker du mig mere end de andre? Han svarede: Ja, herre, du ved, at jeg har dig kær. Jesus sagde til ham: Vogt mine lam. Igen for anden gang sagde han til ham: Simon, Johannes' søn, elsker du mig? Han svarede ham: Ja, herre, du ved, jeg har dig kær. Jesus sagde til ham: Vær hyrde for mine får. Jesus sagde til ham for tredje gang: Simon, Johannes' søn, har du mig kær? Peter blev bedrøvet, fordi han tredje gang spurgte ham: Har du mig kær? Og han svarede ham: Herre, du ved alt. Du ved, jeg har dig kær. Jesus sagde til ham: Vogt mine får. Sandelig, sandelig siger jeg dig, da du var yngre, der bandt du selv op om dig og gik, hvorhen du ville. Men når du bliver gammel, skal du strække dine arme ud, og en anden skal binde op om dig og føre dig hen, hvor du ikke vil. Dermed sigtede Jesus på den død, Peter skulle herliggøre Gud med. Da han havde sagt det, sagde han til ham: Følg mig. Amen. Elsker du mig, er overskriften over det, som vi nu skal prøve at dele med hinanden. Jeg ved ikke, hvordan du har det med det spørgsmål, når det er Jesus, der spørger dig: Elsker du mig? Peter blev nødt til at svare på det tre gange, og jeg er ikke i tvivl om, at Peters tanker er tilbage til skærtorsdag aften, den sidste aften, han havde, mens Jesus var her som menneske på jorden. Der brugte disciplene tiden til at diskutere, hvem af dem, der var den største. Og der er ingen tvivl om, at Peter har måske haft sig selv i tankerne. I hvert fald så er han så sikker på sig selv, så han siger, at han er villig til at følge Jesus, om så han skal dø sammen med ham. Og lidt efter siger han: Jamen, så alle de andre, de svigter dig, Jesus. Så vil jeg ikke svigte dig. Det er på trods af, at Jesus har sagt til ham, at før hanen galer, så skal Peter tre gange nægte, at han kender Jesus. Det var den aften, hvor Jesus, efter at disciplene havde diskuteret, hvem af dem der var størst, viste dem, at han var der som den, der ville tjene dem. Han tager et vaskefad og kravler rundt på knæ og vasker apostlenes fødder. Da han kommer til Peter, så svarer Peter: Aldrig i evighed skal du få lov til at tvætte mine fødder. Og Jesus må sige til Peter: Hvis ikke jeg får lov til at tvætte dig, så har du ikke lov at dele sammen med mig. Peter vil egentlig gerne være noget særligt. Og der tror jeg, vi ligner ham rigtig meget. Hvor tit har vi ikke hørt sangen: Jeg er ikke som de andre. Jeg er noget for mig selv. Vi vil være noget i os selv. Og det er her, det ofte går galt for os. Peter måtte lære sig selv at kende. Og det gjorde han ved at møde sig selv den aften, hvor
han først sov, mens Jesus var i bøn, og senere flygter sammen med de andre disciple ude fra Getsemane have. Og her er det, at Peter senere sammen med Johannes er i ypperste præstens gård og fornægter, at han kender Jesus. Når Jesus tre gange spørger Peter, elsker du mig, så er det ikke for at rippe op i det fald, som Peter har haft. Det var blevet ordnet, for den fortvivlede Peter gik ud fra ypperste præstens gård, ud i mørket og græd over sig selv. Og hvordan de næste døgn har været i Peters liv, tror jeg ikke, vi fatter, hvis ikke vi selv har oplevet at være i dyb syndenød, og har set og erkendt, at sådan som jeg er, så hører jeg ikke sammen med Jesus. At Peter blev sammen med de 10 andre apostle, Judas, havde jo gået hen og hængt sig selv, taget sit eget liv i fortvivlelse over det, han havde gjort. Men Peter bliver der, men han oplever alligevel, at det er anderledes at være der. De andre er nok fortvivlet over, at Jesus er død, men Peter har en dyb, dyb fortvivlelse over sit eget svigt og er skuffet over sig selv. Han føler ligesom ikke, at han hører med. Men hvordan påskemorgen så har været for Peter, hvor de er inde i salen, hvor de har fejret nadver, sådan tror jeg, vi må tænke, det har været. Pludselig bliver der bulret på døren, og Maria kommer ind, da de åbner den. Fuldstændig stakåndet efter at have løbet så hurtigt hun kunne, begynder hun at fortælle, at Jesus er ikke død. Han lever. Han er der stadig. Og så gisper hun pludselig, og han sagde, jeg skulle hilse dig, Peter. Der sker der virkelig noget. Et øjeblik efter hænger hun i luften, løftet op af Peters stærke arme, og han råber hende ind i ansigtet, sagde Jesus det? Og hun svarer forskrækket, ja, det sagde han. Peter glemmer alt og slipper hende og vender sig om mod Johannes og siger, så har Jesus også tilgivet mig. Vi kan læse, når apostlen Paulus skal skildre opstandelsesvidnerne, at Peter, Kefas, egentlig er den første efter Maria, der ser og samtaler med Jesus. Og det kender vi så godt, måske fra vores eget liv i hvert fald, at når man er sammen med Jesus i nærkontakt, så kan man ikke skjule noget. Så kan man ikke bare lade som om at spille skuespil. Det er hykleri. Nej, så må man ind i et opgør. Og allerede her har Peter og Jesus fået sagen med hans svigt og fornægtelse gjort op. Og det vil jeg gerne minde dig om i dag. At når Jesus har gjort synden op med os, så hænger han os aldrig ud i offentlighed ved at rippe op i de gamle synder. Det Jesus derimod gør, det er, at han i fuld offentlighed, mens de andre apostle er med i det, så siger han til Peter, elsker du mig? Fordi det er den nødvendige forudsætning for at være genindsat i det, den tjeneste og den embede, det er, at skulle vogte Jesu lam, være hyrde for hans får, og være den, der skal have ansvar for den kommende Kristi kirke, som skal komme. Sådan er det også for os i dag. Og når vi står over for Jesus spørgsmål, elsker du mig, så er der ingen vej udenom. Vi bliver nødt til at lade det spørgsmål hænge i vores sind, indtil vi prøver at svare på det. Jeg ved ikke, om du har let ved at synge, jeg elsker dig, Jesus. For mig er det altid sådan, at der er en varsomhed i mig. Måske fordi jeg er blevet belært om, at et menneske, jeg kender, der siger til mig, du skal ikke tale så meget om, at du elsker mig. Jeg vil hellere, at jeg kunne mærke det i dagligdagen. Og når det gælder det med kærlighed, så er det jo ikke bare ord. Det er ikke bare sange, og det er ikke bare herlighed.
men det er trofast følgeskab, og det er, at det må ses i vores liv, at vi elsker, når vi siger, at vi gør det. Og her er det, vi nogle gange kan dæmpes ned, fordi vi kender os selv så meget, at det er nemmere at sige med ord, jeg elsker dig, som at vise det i livslang troskab, følgeskab og fællesskab. Peter oplever, at han må bare smide alle kort på bordet og sige, Jesus, du kender mig. Du ved jo det hele. Du ved, jeg har dig kær. For mange år siden var der en provst, der hed Levinsen, der kom til tro, og han synger i en sang, ak, om jeg dig elsker, det ved jeg ikke så nøje, men jeg ved én ting, Jesus, det er, at jeg ikke kan undvære dig. Og jeg tror, det er en af de ting, der kendetegner vores kærlighed til Jesus. Det er bevidstheden om, at det helt afgørende, det er egentlig ikke, hvad jeg har og kan byde ind med, men det afgørende er, at han elsker mig. Og der er ingen andre steder, jeg ved det så stærkt, som når jeg sammen med Peter stiller mig foran Kristi kors. Den Peter, der ikke vil have, at Jesus vaskede hans fødder, han måtte se Jesus dø og give sit liv for ham. Og nu forstod han virkelig, at det var nødvendigt, at Jesus måtte dø. Når han skal skrive til sine venner, det skriver han i det første brev, der skriver han, at vi ved jo, det regner han også med, de ved, og at du ved, at da du blev løskøbt fra det tomme liv, som egentlig er det, vi er født til at leve, et liv optaget af os selv og med os selv i centrum, det ender altid tomt. Men vi bliver frikøbt til at have Jesus som centrum i vores liv, og være optaget af ham og hans kærlighed til mig. Og Peter ved, at det, vi blev løskøbt med, det var ikke sølv eller guld, men det var med Kristi dyrebare blod, som blodet af et fejlfrit lam, der bliver givet hen efter Guds vilje, skriver han til dem. Og så fortsætter han med at skrive lige det, som Jesus siger til ham her ved mødet ved Genesarets sø. Han skriver til sine venner, vogt, skal jeg læse det for jer, vær hyrder for Guds jord hos jer. Vogt den ikke af tvang, men frivilligt, som Gud vil det. Ikke for ussel mammons skyld eller for vindings skyld, men glad og gerne. Og vær forbillede for jorden. For når hyrden over alle andre hyrder skal åbenbares, så skal I få herlighedens uvisnelige sejrskrans. Jo, Peter er optaget af at give det videre, han selv har fået og erfaret i mødet med Jesus. Derfor skriver han også i kapitel 5, vers 7, at kast alle jeres bekymringer på ham, for han har omsorg for jer. Hvor har Peter oplevet det i sit eget liv? Jesu omsorg. At han allerede på forhånd siger til Peter, jeg ved om dig, at du vil svigte mig, men jeg vil holde fast ved dig. Og det vil jeg gerne give videre til dig, som søndags prædiketekstens essens i dag. Jesus kan og vil bruge dig. Ikke når du er fejlfri, men som den du er. Og han ønsker, at du må kende dig selv og vide, hvor afhængig du er af ham. Elsker du mig? Ja, Jesus, jeg kan ikke undvære dig. Amen. Så vil vi sammen med hinanden lige slutte med at bede. Tak, Jesus, at du kender mig og alligevel inviterer mig til at følges med dig. Lad mig kende mit hjertes dybeste behov for at være der, hvor du er. Giv mig noget til at herliggøre dig i liv og i død. Amen.